Hej, velkommen til den video, der jeg sidder inde på Freakyville, Kid PvP, og vi skal spille noget Kid PvP. Tænk nok, wow, det er OP, man. Wow, ja, det er det fucking også. Lad os se. Stats. Markus. Ja. Level 115. Fuck. Jeg vil prøve til spawn. Så der. Men jeg kan også bare lige vise jer, hvad man får i Kid OP og Kid Kongen. De er virkelig OP, og ja, og man føler så meget som i Kongen, når du tager Kid over Kongen. Ja. Så lige med Kid OP. Ja, følg fuld af sådan noget armor. Du får et OP case, du får en gold apples, du får et sådan et sharp sværd. Ja. Vi åbner bare, vi gider ikke til at se, hvad fucking får. Vi skal bare gå direkte ind i det. Ui, hvem? Nå, det var ikke engang legendary. Kid OP er bedre end legendary. Mega mærkeligt. Kid Konge. Kid Konge, hvad får man? Og armor, skal vi se. Det er det her armor, du får. Og så får du det der svær. Og hvad får man? Du kan få en 4 redstone, 2 kid legendary armor, man kan kæmpe i 7 dage. Vil gerne have 5 diamond create case. Hvor man lige det? Det er godt det der. Rent 10. Det vil jeg gerne have. Hvad får vi? Okay, vi bliver heldige. Shit. 16 redstone. Jeg ser, jeg er fuld buff, og jeg kan bare ikke dø. Jeg kan også bare sætte noget lorte selv. Jeg ved ikke engang, hvad fuck jeg skal bruge det til. Når jeg ikke engang bare... Den var meget lækker. What the fuck? Men jeg ville have lagt noget... What the fuck? Jeg ville have lagt noget mere... Jeg har ikke så meget lyst til at lægge Kid PvP video op, fordi hver gang efter jeg har spillet på Kid PvP, så bliver jeg bare altid bandet for serveren i nogle 5 dage eller et eller andet. Hvad sker der? Fuck. Nej, men. Det sætter mig så neden. Hop til PvP-farm. Og når du tager kittet, så får du også penge. Gjorde man? Ja. Men der er også noget, der er fucking pænt i den. I kan se, det her, det er Champions Triggers. Ja. Jeg havde opgraderet det til Fire Aspect Edigus. Men så næste dag, eller da jeg var unbandet igen, så var det bare Champions 3. One hit kill. Camping på lige med band. What the fuck? It's Petito. Jeg har en bue, og så har jeg ikke nogen pile. Fucking godt klaret, man. Hvor lang tid tager det til en resetter? Mr. Gametop. Han er fucking level 1000. Fucking fedt. Nu kan man ikke se... Fuck. Hvorfor kan man ikke se, hvornår den resetter? Hvor kan man se, hvornår PvP min resetter? Hvad klokken? Hvad som 20 minutter resetter? Hvorfor fuck er jeg så?
Nu resetter den. Jamen jeg kan ikke engang komme til 149 under. Ej, jeg plejer at gå ind i hun. Nå, jeg scroller der. Jeg kan ikke komme ind i minus 149, det er pænt. Jeg kan fucking ikke. Ikke binde bakkelig. Og så kan han komme ind. Hvad sker der? Hvorfor kan jeg ikke? Bare en lille 150. Det er pænt. Nå. Varp Arena. Streg 149. For det vildt. Fucking prof, mand. Lige tjek. Fucking vildhoved. Du ikke kan kælde. Hvad er det? Wow. Jeg er ikke pil. Potato. På. Yes. Wow. Nej, han var usynlig. Han var usynlig. Du slår mig. Det tror jeg. Spawn. Spawn. Det er så langt. Er det en rigtig bede, eller det er bare en bug? Jeg må bruge lidt den der. Nu, giv mig de 10 kroner. Lad nu være. Jeg var til på vej til spawn. Det er mit kill. Come on. Market. List. Mark. Listing. Der er gold apple, skal vi ikke bruge seeds, hvad skal vi bruge det til? Der er wheat der. Vi kan ikke sælge det alligevel. Jeg går lige spawn. Vi bare lige sådan gøre sådan her. Sætter menu. Der står der bare at være en kæmpe opdatering på fredag for langt til siden. Og der stod at der kom sælger på fredagen der. Gjorde det? Nej. Vi skal gøre det her. Vi skal ud af en action. 150 med. Det giver ikke en fuck, hvis jeg dør, mand.
Ej, den stopper optagelsen igen. Det er så fucking irriterende. Den gør det. Jeg har bare ikke penge nok til at købe det. Købe Bandicam, men når jeg får det, så gør jeg det. Ja. Og Ronne. Hvor? Så der er det. Hvor er mit andet? Der. Sådan der. Der er det. Pil. Jeg skal bare tage mit fucking dumme kit. Body kit. Så der er pile, masser af pile. Pile død. August buffs. Kan I se mine buffs? World Heavyweight Champion. It's my time that I've been retired. Vi er bare et team. Hvad er klokken? Altså ikke sådan noget mist. Niklas. Nu er jeg hver team. Wow, der er fucking gigafight, mand. Niklas, hver team. Klokken er speed buff.
har sat med et giga enormt fight op. Ja. Hvad er klokken der? Jeg ved ikke om jeg gider gå ud. Ja, team. Flanken! Nej! Wow! Ja. Jeg tror også, jeg slutter episoden af herfra. Bye bye.